Hvad så, Roskilde? Er vi stadig klar til at fyrne af? DR sender hver dag 40 minutters direkte tv live fra Roskilde Festival. Streamet på dr.dk/roskilde. Hvem laver det bedste ølhul, når festivalen er under vand? Hvorfor får man tatoveret hele orange sceneteltet på ryggen? Følg livets gang i dokusåben om festivalens vildeste lejr, Fandamcamp. Nana Schultz, Emil Nørlund og DR's ungdomsredaktion er klar i liv og levende billeder med masser af mennesker, musik og mudder. Hver dag hele festivalen kl. 17 på dr.dk/roskilde.